en ud af tre bliver ramt. Det kan være en, du kender. En, du elsker. Eller en, du vil kæmpe for. Det påvirker os alle, men du er ikke alene. Vi vil, at færre skal rammes, og flere skal overleve. Og have det bedst mulige liv. Med og efter kræft. Vi er med dig mod kræft. Med forskning, forebyggelse og rådgivning. Sammen tænder vi lyset. Fra uvidenhed til viden. Fra ensomhed til fællesskab. Fra angst til mod. Fra smerte til lindring. Og fra sorg til glæde. Sammen skaber vi håb. Og det gør vi med tusinder af ildsjæle. Fordi kræft skal bekæmpes.